er Koranen perfekt bevaret lige fra Muhammeds mund og indtil i dag? Ja, det er i hvert fald en påstand, som langt de fleste muslimer i dag betragter som almen viden. Men spørgsmålet er, om den påstand nu også holder stik. Formålet med den her videoserie, det er lige præcis det. Vi skal simpelthen se på, om der er evidens for, at Koranen har været fuldstændig den samme gennem de seneste 1400 år. I introduktionen til videoserien om den uændrede Koran, så vi på, at påstanden ikke bare er en påstand om, at Koranens sådan grundlæggende mening er bevaret og uændret. Nej, påstanden er, at hver eneste sura, hver eneste sætning, hvert eneste ord og hvert eneste bogstav står præcis sådan, som muslimer mener, at Muhammed fik dem. Hvis du ikke har set introduktionen, så kan det være en god idé at gøre det, inden du går videre i serien. Der er et link i beskrivelsen. Der er flere dele af den her påstand, som man kan se efter i sømmene. Påstanden den er jo først og fremmest, at Koranen er Allahs ord, bevaret på evige tavler. Sura 85, 21-22. Nej, det er en ærværdig Koran i en velbevaret tavle. Og hvis vi vil se på, hvad Ibn Abbas han siger om den her sura, så skriver han sådan her. En velbevaret tavle. Han siger, altså det er Allah, der siger, den er skrevet på en tavle, der er beskyttet mod djævlene. Ibn Kathir han udvider det lidt og skriver sådan her. En velbevaret tavle betyder blandt den højeste forsamling, beskyttet mod enhver tilføjelse, reducering, forvrængning eller forandring. Så er det vist sat på plads. Dernæst så er påstanden, at Koranen er kommet til Muhammed og Muhammed alene. Det er en helt afgørende påstand, for den danner en væsentlig del af fundamentet for islam. Hvis hvem som helst på Muhammeds tid kunne få åbenbaringer fra Allah, så ville Muhammed jo egentlig bare være en blandt flere profeter på samme tid og samme sted. Det er ikke i sig selv et problem, for naturligvis kunne Allah godt vælge at formidle sig til flere profeter på én gang. Men islam hviler blandt andet på den påstand, at Muhammed er den sidste af alle profeterne. Det finder vi blandt andet i sura 33, 40. Muhammed er ikke fader til nogen af jeres mænd, men han er Allahs sendebud og profeternes segl. Allah ved alting. Profeternes segl, det er nok et udtryk, som kan være vanskeligt for os at forstå i dag. Men førhen, når man skrev et dokument, så satte man gerne sit segl på dokumentet. Det foregik på den måde, at man enten rullede eller foldede dokumentet, og så dryppede man voks på lige der, hvor sammenføjningen var. Så trykkede man en træklods ned over det her voks, det her bløde, næsten flydende voks. Og den her træklods, der var der indskåret meget omhyggeligt et relief, sådan så man kunne se, hvem er det, der har sendt det her brev. Det, der så ligger i det her med sejl, det er, at i sagens natur, så er det jo det sidste, man sætter på, inden man sender brevet. Så når Muhammed her kaldes for profeternes sejl, så betyder det ganske enkelt, at han er den afsluttende profet. Men hvis Muhammed er den sidste af alle profeterne, ja, så ville det jo altså blive noget problematisk at have flere profeter samtidig med Muhammed, for hvem af dem skulle man så lytte til? Koranen betragtes desuden som et samlet værk, der alene er blevet formidlet til Muhammed. Man kunne sagtens have forskellige værker fra samme tid, samme sted, hvis de vil have mærket, så stemmer overens med hinanden. Men påstanden er jo altså, at Koranen og Muhammed hænger uløseligt sammen med hinanden. Derfor så er det væsentligt, om Koranen kun bliver formidlet ved Muhammed, eller om andre har haft en eller anden form for indflydelse på ordene i Koranen. Og en af de passager i Koranen, der tager fat i lige præcis det her spørgsmål, det er sura 6, 93. Hvem begår mere uret end den, der finder på en løgn om Allah, eller siger, jeg har fået en åbenbaring, når intet er blevet ham åbenbaret, eller den, der siger, jeg kan sende noget ned, ligesom det Allah har nedsendt. Hvis du kunne se, når de, der begår uret, befinder sig i dødens kval, og englene rækker hånden frem, afgiv jeres sjæl. I dag vil I få en fornedrende straf, fordi I talte usandt om Allah, og hovmodet trodsede hans tegn. Den sidste halvdel af verset, det er en klar advarsel til dem, der fejlagtigt tror, at de
kan få åbenbaringer fra Allah, eller som lider så meget af storhedsvanvid, at de tror, de kan åbenbare noget, der er lige så godt som Allahs ord. I Tafsir Asbab al-Nasul, der finder vi en beretning knyttet netop til det her vers. Der står der sådan her. Dette vers blev åbenbaret om Abd Allah ibn Sa'd ibn Abi Sa'd. Denne mand havde erklæret sin tro på islam, og der kaldte Allahs budbringer, Allah velsigne ham og give ham fred, på ham en dag, for at han skulle skrive noget for ham. Da verset om de troende blev åbenbaret, sandelig vi skabte menneske, der våd jord, og det er så sura 23:12-14, dikterede profeten det til ham. Da han kom til og frembragte en ny skabning, udtrykte Abd Allah sin forbløffelse over nøjagtigheden af menneskets skabelse og sagde, velsignet være Allah, den bedste skaber. Allahs budbringer, Allah velsigner ham og giver ham fred, sagde, sådan, altså Abd Allahs sidste formulering, blev det åbenbart til mig. Da kryb tvivl ind i Abd Allah, han sagde, hvis Mohammed er sandfærdig, så var jeg lige så inspireret som han, og hvis han lyver, så har jeg udtalt præcis, hvad han har udtalt. Det vers, som Abd Allah ibn Sa'd ibn Abi Sa'd får besked på at skrive ned, det er altså sura 23, vers 14. Og her ligger der altså en beskrivelse af, hvordan et barn bliver til i livmoren. Det lyder sådan her. Så gjorde vi dråben til en blodklump, der hænger. Så gjorde vi blodklumpen til en klump kød. Så gjorde vi kødklumpen til knogler, og så beklædte vi knoglerne med kød. Derpå frembragte vi det som en ny skabning. Velsignet være Allah, den bedste skaber. Verset her beskriver sig altså dannelsen af livet i moderen, men det er faktisk en forkert beskrivelse, så det er næppe noget, vi bør begejstres over. Men Abd Allah ibn Sa'd ibn Abi Sa'd, han bliver altså vanvittigt begejstret. Faktisk så bliver han så begejstret over verset, at han udbryder, velsignet være Allah, den bedste skaber. Og til Abi Sa'ds store forbløffelse, så viser det sig, at det, som han selv lige har udbrudt, ja, det er altså en del af den åbenbaring, som han er blevet bedt om at skrive ned. Og det får ham til at undre sig. Han har jo fået at vide, at Muhammed er noget helt særligt, for Allah åbenbarer sig altså kun til Muhammed. Og nu skal Abi Sa'ds begejstrede udbrud pludselig være med. Han tænker ved sig selv, men hov, vent nu lige lidt. Hvis Muhammed er den eneste, der får de her åbenbaringer, hvordan kan mit udbrud så være en del af den åbenbaring? Og hans konklusion er jo egentlig meget logisk. Enten lyver Muhammed, når han siger, at Abi Sa'ds udbrud var en del af åbenbaringen, og så har Muhammed faktisk lige bedt Abi Sa'd om at tilføje noget, som Allah ikke har sagt. Eller også taler Muhammed sandt, og Abi Sa'ds udbrud var en del af åbenbaringen. Men så kan Abi Sa'd jo lige så vel som Muhammed få åbenbaringer fra Allah. Under alle omstændigheder, så bliver Abi Sa'ds udbrud en del af Koranen, og den findes faktisk den dag i dag i sura 23:14, som slutter af med, velsignet være Allah, den bedste skaber. Muhammed brød sig bestemt ikke om, at Abi Sa'd bragte den her indlysende logiske slutning på banen, og tilsyneladende så var Allah altså heller ikke særlig begejstret for det, for så kom netop åbenbaringen i 6:93. Som en lille sidebemærkning, så er det altså også ved at lægge mærke til skævvridningen i sura 6:93, som jo skulle være et svar på Abi Sa'ds forundring. Abi Sa'd påstås nemlig i Tafsir Nuzul at have begået uret, enten fordi han har sagt, jeg har fået en åbenbaring, når intet er blevet ham åbenbart, eller fordi han har sagt, jeg kan sende noget ned, ligesom det Allah har nedsendt. Og begge dele er jo noget sludder. Hvis Abi Sa'ds udbrud ikke er blevet åbenbart ham, så ville det jo ikke være kommet med i Koranen. Men nu er det jo altså med. Og fortællingen siger i hvert fald ingenting om, at Abi Sa'd har påstået at kunne sende noget ned, ligesom det Allah sender ned. Så i bund og grund, så er sura 6:93 slet ikke en besvarelse på det problem, som Abi Sa'd får øje på. Det er egentlig bare en stråmand, det vil sige en påstand om, at nogen har sagt noget, som de faktisk ikke har sagt, med det formål at tilbagevise det, som de ikke har sagt. Uanset hvordan man vender og drejer det, så må konklusionen være, at enten kunne Abd Allah modtage åbenbaringer på lige fod med Muhammed, eller også er Koranen blevet forfalsket i sura 23:14,
for i så fald hører slutningen ikke med. Tillad mig at skære det ud i pap, sådan bogstaveligt talt. Der er to muligheder. Enten så er Mohammed den eneste, der kan modtage Koranens åbenbaring fra Allah, eller også så er Mohammed ikke den eneste, der kan modtage Koranens åbenbaring fra Allah. Ved den første mulighed, ja, så ligger det jo rimelig fast, Mohammed er den eneste. Ved den anden mulighed, ja, så kan der gives mange andre undermuligheder. Det kan være, at Mohammed ikke kan modtage Koranens åbenbaring fra Allah, mens andre kan. Det kan være, at ingen kan modtage Koranens åbenbaring. Eller det kan være, at både Mohammed og andre kan modtage Koranens åbenbaring. Men uanset hvad, så er der altså kun de to hovedmuligheder. 1. Mohammed er den eneste. 2. Mohammed er ikke den eneste. Det samme gælder også sur 23:14. Her er der igen to muligheder. Enten så hører den sidste sætning med, eller også hører den sidste sætning ikke med. Altså, mulighed 1, sætningen er med. Mulighed 2, sætningen er ikke med. Med, ikke med. Og hold nu godt fast, for nu bliver det rigtig svært. Hvis Mohammed er den eneste, der kan modtage Koranens åbenbaring fra Allah, så hører den sidste sætning her, Abisars udbrud, ja, den hører ikke med. Hvis derimod vi ligger ved mulighed nummer 2, altså at Mohammed ikke er den eneste, der kan modtage Koranens åbenbaring, ja, så kan den sidste sætning godt høre med. Vi repeterer. Mohammed er den eneste, der kan modtage Koranens åbenbaring. Mohammed er ikke den eneste, der kan modtage Koranens åbenbaring. Mohammed er den eneste. Mohammed er ikke den eneste. Men hov, vent nu lige lidt. For den sidste sætning, den er jo med i Koranen. Det vil altså sige, hvis den sidste sætning hører til i Koranen, ja, så er Mohammed ikke den eneste, der kan modtage Koranens åbenbaring. Men hov, vent nu et øjeblik. Har vi ikke lige fået etableret, at Mohammed er den eneste, der kan modtage Koranens åbenbaring? Han er jo profeternes sejl. Det må jo så betyde, hvis den sidste sætning ikke skulle have været med, men er med, så er Koranen blevet ændret. Hvis den sidste sætning er med, ja, så er Koranen også blevet ændret. For den hævder jo samtidig, at Mohammed er den eneste, der kan modtage Koranens åbenbaring. Altså, ikke med, Koranen er blevet ændret, med, Koranen er blevet ændret. Nu har vi så set på det første led, altså fra Allah til Mohammed gennem ærkeenglen Gabriel, men hvad så med det næste led, altså fra Mohammed og til hans samtidige? Ja, det ser vi på i den næste video i serien. Thank you.